Vi vil gerne fortælle om blodkredsløbet. Muskler skal have ilt og ATP for at bevæge sig. Den måde, de får det, er ved hjælp af blodet, som transporterer ilt og ATP ud til cellerne. Blodkredsløbet sørger for, at vi får ilt og også glukose til cellerne, hvor de derefter tager CO2 og ATP med sig. Denne proces kaldes for respiration. Og her ser vi så det lille kredsløb lige her. Det består af hjertet og lungerne. Det fungerer sådan, at det afiltede blod kommer ind i højre forkammer her, og så ned i højre hjertekammer. Så når hjertet trækker sig sammen, dannes der et tryk, og så bliver blodet så pumpet afsted. Det afiltede blod rører over i lungerne, som der har en masse O2 i alveolerne, som der er det her net. Og så sker der en diffusion fra høj til lav koncentration, sådan altså at ilten kommer over i blodet, og blodet afgiver koldioxid, og så udånder man så det. Men så rører det iltede blod så videre her ned i venstre forkammer, og igennem veneklapperne ned til hjerteklapperne, ned til venstre hjertekammer, hvor det så bliver pumpet ud gennem aorta, og så ud til alle kroppens organer, som der så er det store kredsløb. Hvor hvis vi nu for eksempel tager fordøjelsessystemet, så kommer der en masse iltet blod hen, som der så bliver brugt i respirationsprocessen til energi, og så kommer det afiltede blod med CO2 og affaldsstoffer så op her igen. Og det er den berømte baby! Brian!